Vi rystede vores reagensglas grundigt i cirka 1 minut, og så pakkede vi reagensglassene ud af foliet. I reagensglassene så vi, at heptanen lå øverst, og bromvandet lå nederst. Og det er fordi, at vand har en højere densitet end heptan, og dermed tungest. I reagensglasset er vand det polære stof, og heptan og dibrom er upolært. Da polære og upolære faser det kan blandes sammen, så ligger heptanen og bromvandet i faser, altså i en slags lag. Vi fik resultatet, at tiselolien er mest umættet, fordi den er mindst farvet, og dermed sådan reageret med flest dibromioner. Det er sådan, at fedtstoffer er triglycerider, som er opbygget af glycerol med 3 fedtsyrer. Det er variationen i triglyceridernes fedtsyrekæder, som giver forskellen på fedtstoffernes egenskaber. Hvis fedtsyren ikke indeholder dobbeltbindinger i carbonkæderne, så er det en mættet fedtsyre. Hvis der bare er én dobbeltbinding, er det en umættet fedtsyre og kaldes monomættet. Det er sådan, at jo flere dobbeltbindinger carbonkæden har, jo mere umættet er fedtstoffet. Og disse fedtsyrer kaldes polyumættet, da de har flere dobbeltbindinger. Vi kan derfor sådan konkludere, at tiselolien er mest umættet, fordi den har flere dobbeltbindinger end olivenolien. Efter vores forsøg, så valgte vi at slå iodtallene op, og vi fandt følgende resultater. Olivenolies iodtal er 78-88 gram iod delt med 100 gram fedtstof, hvorimod tiselolies iodtal er 136-148 gram iod delt med 100 gram fedtstof. Og iodtallet det angiver graden af umæthed i et fedtstof. Og iodtallet er mængden af de iod, der kan reagere med 100 gram fedtstof. Og formlen den lyder massen, så er der en pind der, massen af de iod divideret med 100 gram fedtstof. Og disse tal de stemmer overens med vores resultater, da tiselolien har det højeste iodtal, og dermed reagerer den mere med dibromen end olivenolie. Og derfor kan vi så konkludere, at tiselolien er den mest umættede olie